Ej, advent. Jeg tror, der er nogen, der har skidt i bassinet igen. Det samler jeg lige op. Okay. Har du set, hvem det er? Dem skal vi jo lige have fat på. Okay. Alvin! Ew! Lay off, hot water. Woo! Lys tår. Ej! Blå badebukser. Det er sulækkert. Han er her fra Viborg. Åh, her. Jeg tror, du har været livredder for mange år.